Som receptionschef her i Idrættens Hus Hotel og Konference har det været super vigtigt, at vi har kunne finde en løsning, som både skulle hjælpe vores gæster, men også lette hverdagen i vores reception. Vores reception er ikke bemandet 24/7, den lukker om aftenen og blandt andet også tidligere i weekenderne. Og her har det været vigtigt for os at finde en løsning, som har været smidig, specielt for vores gæster, som så kommer uden for receptionens åbningstid og skal låse sig ind. Idrættens Hus Hotel og Konference er beliggende i Brøndby. Det er en del af Danmarks Idrætsforbund, og i det her hus er hotellet beliggende. Vi har 65 værelser og 13 mødelokaler. Huset er lidt specielt, fordi vi ikke kun er et hotel- og konferencecenter, men fordi vi også er et multihus med en masse forbund og nogle atleter, der har deres daglige gang, og for hvem det, at hverdagen stort set er den samme, er enormt vigtigt. Men huset er meget mere end det. Det er også et hus, hvor vi har et tæt samarbejde med Brøndbyhallen, og nogle gange har meget store messer og store events. Så da vi kiggede på, at vi skulle finde et nyt låsesystem, så var der flere faktorer, der spillede ind. Vi skulle have et system, som talte sammen med vores PMS-system. Vi skulle finde et system, som også kiggede lidt ind i fremtidige løsninger og muligheder. Det vil sige, at gæsterne kunne få tilsendt en PIN-kode, så de via deres telefon kunne få koden og gå direkte ned og låse sig ind på det værelse, som de var blevet tildelt. Det var det ene ben. Det andet ben er at kigge på løsninger, hvor vi undgik plastikkort, papomslag osv. Og det hele kædet sammen, der var ASSA ABLOYs Tesa Smart Air den rigtige løsning for os. Et system, hvor vi oplever en høj grad af service og fleksibilitet til vores hus. Så vi kan ikke sige andet, end at vi har på alle måder følt, at vi har været i trygge hænder fra start til slut. Da valget faldt på Smart Air, var det min opgave at stå for installationen af både software og hardware. Vi har monteret Smart Air på dørene og installeret hubs, så de kan snakke trådløst sammen. Efter det var vi i gang med at installere software og sætte det op for kunden, så det var klar til brug. Fra da vi installerede den første dør til computeren var op at køre og klar til brug, gik der cirka 14 dage.